Mathilde, men den lå under sådan noget siv. Så kunne hun ikke finde den. Hun blev ved. Døv. Du ikke finde, så gik jeg så selv over. Så kom jeg så gå i op på stigen ned under. Det er samme skete med Bonnie, så du derude i... Jo, det er rigtigt. Du kommer lige under... Ja. Ja, det er overfaldet. Og under vandet, der kunne hun ikke lugte den. Nej. Ja, find den så. Så kan det være her. Ja, find den så. Kan I kalde ham lige tilbage? Kald ham tilbage. Det var godt. Der var masser af distraktioner på. Hør til ham den gamle lærer. Det var godt.